Hej, og velkommen til Svalegangen, eller et prøvelokale på Svalegangen. Jeg hedder Niels Ellegaard, og jeg er med i Velkommen, hvor vi i øvrigt er fire skuespillere, Camilla Gjelstrup og Holger Østergaard og Claus Andersen. Så har vi en instruktør, som hedder Hans Rønne, og så er det Gitte Bostrup, der laver scenografi. Og lige nu, der arbejder vi ned i salen. Vi har 3 uger til premieren. Og det er lidt spændende, fordi vi har en udfordring med at fortælle en rigtig sjov historie, faktisk. Der er meget humor, der er meget komik, der er meget lune. Og udfordringen ligger faktisk i at fortælle den uden, hvad skal vi sige, sådan de sproglige punchlines. Det er faktisk mere samværet mellem nogle figurer, mellem nogle personer, som gør det komisk og humoristisk. Så det er det, vi arbejder med lige nu.